Hej. Jeg har lavet en video, en lille ting, jeg har lavet på YouTube. Det må I meget gerne se. Og jeg snakker baglæns, og det vil jeg også lige gøre nu. Hvis I nu får en ting eller to, jeg skal sige, så må I meget gerne skrive det i kommentarerne. Og så vil jeg læse den, og så laver jeg en liste, som jeg vil kalde, det skal jeg tænke over. Men jeg tror, jeg vil kalde den listerunden. Ja, listerunden. Det lyder godt. Eller baglæns listerunden. Baglæns listerunden. Ja. Yes. Godt. Men ellers så vil jeg lige sige nogle ting, der falder mig ind. Tryk i snit. Det er Disney-kort. Jeg har min egen mappe. Hvis I samler på Disney-kort, så er jeg sejt. Prøv at se min mappe. Den er meget anderledes. Og nej, det er ikke. Og I skal ikke skrive. I skal ikke spørge om hvorfor jeg ikke pakker dem op. Det er skrald fra dem. Så ja, det er meget anderledes. Og så i de her videoer, så er jeg sej. I er rigtig sej. Går jeg på Maglgårdsskolen, så er jeg også rigtig sej. Går I se på Maglgårdsskolen, så er jeg også sej. Rigtig sej. Går I min klasse, så er jeg også rigtig, rigtig sej. Ja. Men i hvert fald, jeg tænker lige over noget. Rex et snalf. Jeg ved ikke, hvad det betød. Det var bare noget, vi sagde. Jeg kommer tilbage lige om lidt og laver en. Og næste gang I ser mig i den her video, og det er stadigvæk en video for jer. Men alligevel. Vi ses lige om lidt. Og så er vi tilbage igen. Nå, jeg har lavet den liste, og jeg vil bare lige sige, jeg vælger 5 til hver liste. Og det er, jeg vil også lige sige, det er en gang i weekenden. Enten om lørdagen eller søndagen. Og nogle gange kan jeg ikke. Fordi, det ved jeg. I hvert fald, se her. Her er listen. I kan nok ikke se det. Men der står klaver. Det skal jeg lige se selv. Det er min. Det er stearinlys. Vindruer. Hvad står der? Dansk vand. Og toiletpapir. Så, nu er det sådan her, det kommer til at fungere. Nu lægger jeg den her ned. Så, nu kan I se. Nu ligger den blank. Godt. Nu vil jeg sige den. Og så, nu tjekker jeg lige. Okay, klaver. Rivalk. Stearinlys. Syl 69. Og jeg har tænkt mig at gøre det her, hver gang jeg svarer. Og jeg vil også skrive, når det er, hvem der har fundet det ord. Og jeg vil gerne lige sige, det skal være et ord, ikke en sætning. Hvis I sætter sætninger ind, så kommer det der på ingen måde til at være chance, medmindre de er nemme. Okay, næste. Vindruer. Eurodniv. Og dansk vand. Navsgnat. Eller navsgnat. Undskyld, nogle gange så laver jeg lidt fejl. Så, men alligevel. Sidste. Og toiletpapir. Ripap til leitut. Men i hvert fald, jeg håber, I ser med i fremtidige videoer. Og ja, så vil jeg bare gerne sige hej hej. Og jeg håber, I ser med, og at I skriver ind med forslag. Og Jonas, hvis du ser den her, så må du meget gerne sende et meget svært ord. Det er fordi, jeg kender en, der hedder Jonas, og han var jeg med på et tidspunkt til New York. Og der syntes han, det var sjovt. Og ja,
I hvert fald. Ja. Så du må meget gerne sende et ord, og hvis I må også gerne sende 2 ord max, så kan det være, at I får begge ord med. Okay? Var der ellers noget, jeg ville sige? Sagde jeg, det var i weekenden? Det tror jeg sagde. Ja, det siger jeg. Var der ellers mere? Nej, det var der ikke. Så ja. Hej hej.